Kevin, nu er det ikke sådan, at du skifter fodboldbanen ud med en boksering, vel? Nej, selvfølgelig ikke. Jeg har fået ved, at jeg ikke må gå i kamp, så det stopper jeg med. Men du har brugt det meget i din genoptræning? Ja, det har været godt til lidt konditionstræning og lidt cardio, når man ikke kan få lov til at lave de ting på banen. Så det har været godt, og det har været hårdt, og jeg fortsætter også med det. Og tilbage på græs i det nye år i kamp også, forhåbentlig? Ja, det glæder mig til. Rigtig meget. Rigtig glædelig uge, Kevin. Jo, tak lige.